Hej og hjertelig velkommen tilbage til endnu et afsnit af The Journeyman. Sikken sæson vi havde sidste sæson. Og hvor var det træls, vi ikke kom videre i vores europæiske kvalifikation. Til det er der ikke så med i det foregående afsnit, det må sige afsnit 38. Jamen der var vi faktisk ude at spille europæisk fodbold mod Rijeka. Fra Kroatien. Og desværre så røg vi jo ud. Men så spillede vi nogle venskabskampe. Det gik endnu dårligere. Vi vandt der jo en enkelt. Stod 3-3 med Bordeaux. Paninios 1-1. PAOK 0-2. Så mødte Paninios i den første ligakamp. Den har jeg allerede spillet. Charlie Brown med et mål. Okan Sulaiman. Bolusits og Arne Bastiansen. Så. Og så er der sket noget mere nyt. Vi har fået en ny målmand. Joyce Anacora. Fra Italien. Italiensk. Fra italiensk. Han kommer fra Braga. Købte ham for en halv million. 510.000. Det er vanvittigt godt køb, synes jeg faktisk. Så ham er jeg rigtig spændt på at få ham rigtig indholdt. Og få ham brugt noget mere. Dagens kamp, det blev mod Tripolis, et hold, som vi spillede mod i pokalen, så dem kender vi. Og kampen efterfølgende vil jeg bære mod AEK Athen, et af topholdene i den græske liga. Så det bliver jo rigtig interessant at se, hvor står vi egentlig i forhold til de andre lidt større hold, og de hold, vi sådan skal kæmpe lidt mere om. Vi ligger faktisk nummer 1 efter den første kamp. Forhåbentlig ikke sidste gang, vi kommer til at ligge nummer 1. Det håber jeg, at vi kommer til slutningen af sæsonen. Og igen, som det var i første division, jamen så skal vi have en top 6 placering, og så er vi videre til det her mesterskabsslutspil, hvor vi skal møde dem alle sammen 2 gange. Og her der mister vi også pointene, som vi gjorde før. Vi er spået til at ende som nummer 8 i ligaen, hvilket jeg synes er meget godt egentlig, altså i forhold til, at vi oprykker. 801 gange igen, får du, hvis du nu har lyst til at spille på, at jeg vinder, så får du pengene 801 gange igen. Det bliver ikke mig, fordi jeg tror vi vinder. Til dagens kamp. Vi henter nogle danskere. Helenius er hentet ind, og vi har også hentet Jakob Allemann ind på holdet. Det bliver spændende at se, hvad de kan bidrage med. Fratsidis er lidt halvskært, han kommer ud. Sissis, nej undskyld. Skal vi se, ham er Takis måske ud. Ja, Takis han holder lidt pause. Jeg vil gerne have Sissis ind i stedet for Sani. Vi sparer en lille bitte smule, ikke for meget til den her kamp. Det skal jo være sådan, at vi skal møde AK, og det bliver en rigtig svær kamp. Og det gør den her kamp sådan set også jo. Men jeg tænker, vi har nok en større chance for at vinde over det her hold, end vi har over AK. Så skulle man måske tænke, hvorfor står det ikke bare stærkeste så? Det kunne også godt gøre. Men det har jeg ikke lyst til. Jeg vil gerne spare kræfterne til mod AK Athen, fordi jeg tænker, det er et hold, vi meget gerne vil prøve at slå. Altså, det er der ikke så meget rafle om. Godt. Så er vi ved at være klar lige om lidt til endnu en kamp i The Journeyman. Vi har desværre ikke fået nogen jobtilbud endnu. Så jeg havde håbet lidt, at efter sæsonen, at vi ville have fået et jobtilbud eller to, men der er desværre ikke kommet noget ind endnu. Jeg har sådan gået og leget med tanken, det har jeg snakket om før. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at komme til engelsk fodbold snart. Jeg ved godt, det er tidligt. Jeg tænker heller ikke Premier League endnu. Jeg tænker noget lidt mindre. Eller jeg har også tænkt på belgisk fodbold, måske noget af Gent. Birmingham kunne også være mulighed i The Championship. Crystal Palace og The Championship kunne også være mulighed. Den anden bedste række i Portugal kunne også være mulighed. Ross County i den anden bedste række i Skotland. Det kunne altså også være et interessant sted at tage hen. Ja, nu må vi se. Jeg har ikke søgt noget, jeg gør heller ikke noget endnu. Jeg venter i hvert fald. Jeg tror, jeg vil spille den her sæson ud, og så tror jeg, jeg vil kigge på det bagefter. Jeg synes, vi skal prøve at give den chance i den bedste række. Når man endelig rykker op, så kan man lige så godt prøve jo.
Godt være, vi tager 3 sæsoner i Grækenland. Det må tiden vise. Nå, vi tager en kamp i gangen. Først er mod Tripolis. Vi slog dem i finalen, i pokalfinalen, så derfor forventer også en sejr i aften. Jeg tror sagtens, vi kan slå dem. Vi er jo ret overbevisende i pokalfinalen. Så vi har overhånden. Vi har chancen for at vinde den her kamp. Det er ingen tvivl om det. Godt. Stadigvæk nummer 1. Det er helt utroligt, vi kunne ligge nummer 1 efter en kamp. Det er fantastisk at se, at vi ligger nummer 1 i den bedste græske række. Ja. Shanti. Godt. Der sker ikke så meget. Jeg har faktisk været ved at undersøge, fordi det er også, nu har jeg jo en HFK-trøje, som jeg købt efter vores sæsoner i HFK. Jeg har været ved at kigge på en Shanti-trøje. Jeg kan bare ikke finde den nogen steder. Desværre. Det kunne være mega fedt at få sådan en. Men jeg kan ikke finde den nogen steder. Så hvis der nogen ved, hvor man kan købe den, så må de meget gerne sende et link til mig. Fordi det kunne være fedt nok at have sådan en. Jeg så, at de har fået nye trøjer på deres hjemmeside, men det hele står på græsk, så jeg fatter ikke en bjæl af noget som helst. Jeg har prøvet at bruge Google Oversæt til hjemmesiden. Ikke nogen webshop, ikke noget som helst. De har ikke nogen Twitter-konto, de har ikke nogen mailadresse, de har ingenting. Så jeg fandt dem på Instagram, og skrev til dem der, så må vi simpelthen svare. Kom så, drenge. Der sker ikke meget i den her kamp. Måske skal jeg prøve lige at satse lidt mere, bare lige for at få lidt gang i den. Vi har gået lidt ned i en balanceret, fordi jeg tænker, her er vi i Superligaen, der skal vi også passe på. Der skal vi også passe på os selv. Vi skal ikke angribe for meget. Vi skal passe på vores forsvar. Vi skal passe på, at vi ikke lukker alt for mange mål ind, fordi der er simpelthen ikke nogen grund til. Giannis faktisk kommer også ind. Så nu bruger vi 3 udskifte. Bum, så er det overstået. Ja, stille og rolig kamp. Der sker bare ingenting. Hvor er det dræbt kedeligt, mand. Det kan også klippe. Det er sjældent, vi løber ind i de her kampe her, mens jeg er optaget i hvert fald. Ja, der sker godt nok bare ingenting. Måske kreativitet kan hjælpe lidt på det. Bastiansen igen, Asani. Bistrup, skyd. Uff. Sivkovic reddet. Andelman, Bastiansen, Solheimen. Solheimen, ikke Solheimen. Asani, Bistrup. Bastiansen. Arne Bastiansen til 1-0. To kampe i træk. Måske. Ja, nu skal jeg bare ikke tænke sådan. Jeg tænker sådan. Jeg ved det godt. Åh, fuck. Jeg skal bare tisse til den gang. Ja. Fik da et point. Jeg skal da have en jink til der. For hulen der. Ja, det er der ikke nok ved. Okay. 1-1 mod nummer 2 i pokalen. Det var fint. Jeg ligger stadig nummer 1. Fantastisk. Godt. Næste kamp, det bliver mod AIK Athen. Så hæng på og følg med om et lille øjeblik. Velkommen tilbage. Så er vi klar til den næste kamp i det afsnit mod AIK Athen. AIK Athen er nok kender mange. Jeg tror, de spillede vist Champions League den her sæson. Og med i gruppespillet i Champions League. Så mange af jer kender allerede klubben i forvejen. Og hvis ikke, så kan jeg sige, at det er en af de større klubber i græsk fodbold.
Jeg prøver sådan at kigge på dem her. Historik, altså 14 mesterskaber, 16 pokalturneringer. Det siger vist rigeligt om det her græske storhold. De har blevet sat lidt tilbage til senere år. Men ja. Jeg tror stadig, det bliver noget af en opgave for os. Det er nok, udover pokalfinalen, så er det nok en af mine højdepunkter i den her tournament. Det er det faktisk at møde AK Athen. Det er det største hold, jeg tror, jeg kommer til at møde. Og så har vi også lige PAOK, det forsvarende græske mestre. Og det er også et stort hold at møde dem. Så AK og PAOK, det er nok de to største hold, jeg kommer til at møde. Eller med indtil videre i mit tournament save. Godt. Vi er klar til kampen. Vi stiller op det stærkeste. Bastiansen og starter ind. Sani starter ind. Charlie Brown på toppen. Ofran er kommet tilbage. Takis og Timian i midten. Og på... Hvad kalder ham der? Apostolakis. Apostolakis. Apost. Han kommer til Apost. Det er meget nemmere. Ja. Vi er klar. Jeg er til at hente navn på de der græske spillere, der er ikke til at udtale. Overhovedet. Kom så. I forhold til vores de der træningsbadges, vi skal også på sådan en trænekurs en gang i spillet, og normalt vi så skal bestyrelsen betale for det, for at blive bedre manager, men i og med at vores økonomi her er så dårlig, så kan det godt være, at vi snart skal videre, fordi vi kan ikke udvikle os ret meget i den her, vi kan få noget erfaring, jo, men det tæller ikke ret meget. Vi er nødt til at komme til en klub, der også har lidt økonomi til at betale de her coaching, eller det her trænerbadge. Vi er kun på anden højeste niveau. Ush. Selvfølgelig en pokalturnering er også godt at have på CV'et, men vi er stadig nødt til at have de her træningsbadges for at blive bedre, bedre manager. Og komme til nogle højere, større klubber jo. Vi skal også være nationale. Jeg tror, vi er på niveau 2 ud af 5 eller 6 stykker eller sådan noget. Så. Nå. Så leger man Bistrup, Asani, Apost, Asani, Suleiman, og Charlie Brown. Sådan der. 1-0 mod AIK. Fantastisk. Bare top, vi skal bare ind i top 6. Det håber jeg i hvert fald, vi også vil gøre. Det var så fantastisk. Så. Og så Suleiman, Asani, Bistrup, Bastiansen, Bolusic, i opfølgning af Charlie Brown, tæt på et mål mere for ham, vores nye spidsangriber, helt gratis har vi fået. Jeg skal lige vise jer, hvor meget han er blevet værd. 2,75, og vi gav nada for ham, nada. Ingenting. Fået på en gratis, på en fri transfer. Det er altså godt. Det er godt købmandskab. Hvis vi får ham skudt afsted for et par millioner, så vil det være rigtig, rigtig, rigtig godt. Okay, vi skal udskifte den. Thomas Vassalio. Så tænker jeg, at vi vil køre Fakis. Bare Stjernstrøm ud, for han har et gult kort. Kom så. Lige det sidste her. Nå, Ofran skadet. Skulle vi lige have taget ham ud lige med Allemann? Det havde jeg godt nok overvejet. Nå. Så er det Jakob Allemann. Begynder at vise, hvad han kan. Apost. Og Suleiman. Fantastisk. 2-0 på udebane. Foran 27.000 tilskuere. Det er jo helt vanvittigt. Og Sani. Og vi er altså oprykker. Det er jo helt... Vi er ikke så meget forbedret. Jeg har fundet en ny målmand. Det er vist også det.
Og så hentede Alman ind, og Helenius, som ingen har brugt endnu. Kør bare. Nu skal jeg passe på igen med det lægge jinx, det her. Så jeg koncentrerer. Det kan vi ikke tage. Sejle og køber. Næste jeg prøver frem. Ja. Kom så. Lige det sidste her, drenge. Sådan der. 2-1 på udebane mod AK Athen. Det er eddermame et godt resultat. Er du sindssyg, mand? Fedt! Virkelig godt resultat at få. Ofran er skadet. Brækker langt med. Ej, vi er ikke råd til at bruge klublæge. Brækker langt med. Ev. Så er det Alman, der skal træde til. Jeg ved ikke, om jeg har andre venstre backs end ham. Ham og Alman. To eneste. Jeg er nok nødt til at lige gå ud og se, om jeg kan skaffe en venstre back. Det kan godt være, det er blevet svært. Jeg skal prøve at se. Slavisa Radovic. Hvad er han til min klubmund? Han kunne være rigtig god at få på en leje. 38.000. Hvor meget bruger vi lønninger? Klumbo 38, det kan jeg faktisk godt have råd til. Det gør vi. Skal jeg lige se, jeg ved ikke rigtigt med ham. Faktisk der, om jeg skal lege ind. Her er godt nok Alman, eller ikke Alman, hvad hedder det, Helenius. Nu begynder også de her rankings for de sydamerikanske lande at komme. Og de er altså spitzenklasse. De er rigtig gode spillere. Godt. Jeg vil sige tak for nu, og tak fordi I så med. Det var et fedt afsnit. Ja, en uafgjort og en sejr. Vi fik sejren over AK Athen. Det var den, jeg gerne ville have. Så det var fantastisk. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og alt det der. Og husk at følge med i Oldham Save It. Jeg starter op på... Det går, det er sjovt, chef. Det er mit første på engelsk. Husk lige at følge med derovre. Godt. Tak skal jeg. Vi ses. Hej.